Vi er samlet her i dag for at forestå og bevidne demonteringen af vores elskede mellemleders kontor. Jeg skal bede dig om at udvælge dig en af de her elementer. Hvis du så vil være så venlig. Så er vi nået til det næste levende billede, og det er Grete Tøst. Jeg vil tage det, som har generet mig i mange år. Rottebid lavmand i ansigtet. Det er en stor personlig tilfredsstillelse. Ja. Og endelig, men ikke lavest og mindst, Pernille. Må jeg vælge i hele kontoret? Ja. Kriteriet er blot, at det skal være personligt. Jeg synes, den her er meget personlig. Det er også lidt privat. Jamen, takker for jeres indsats. Det var så lidt. Det var så lidt.